Goddag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage her til noget mere. Nogle flere unboxing-videoer. Og så tænker jeg sikkert, hvad fanden har du gang i, Futte? Du var i gang med at optage, skulle jeg sige. Og i gang til at spare op til en ny, eller en gamer, eller en ny PC, som du sagde skulle bygge. Og så ser du, den var i gang med at spare op med. Og så kan du se her, der ligger en skærm. Ja, det er godt, du siger det. Det er godt set også. Jeg kan lige forklare, hvorfor. Lige pænt til i mit setup. Har jeg en bærbar, det er det, jeg kører ligesom det hele med, og så har jeg en skærm til. Så har jeg måske opdaget, hvis jeg køber en stationær, eller bygger en stationær, så har jeg ligesom ikke nogen skærm, så har jeg kun én skærm, og jeg kan ikke overleve uden én skærm. Der er kun én skærm, det er nærmest umuligt, hvis du skal streame og sådan noget, fordi du skal have alle mulige forskellige programmer op, plus du skal have et spil. Så det er nærmest umuligt at gøre det, så derfor skulle jeg alligevel købe den her, så kunne jeg lige så godt gøre det nu, når jeg havde lidt penge i overskud. Og det er en BenQ RL 2455HM. En sindssygt lækker skærm. Det er faktisk den, der står derovre. Og jeg har været rigtig, rigtig tilfreds med den. Den er fin. 1 millisekund response time. Fuld HD. Udmærket design. Fint design. Det, altså menuen, den er også fin nok. Der skal nok komme en anmeldelse af den her. Fordi jeg har haft den omkring et år. Og den står også, den er Windows 8 compatible. Totalt vildt. Jeg ved ikke engang, om der følger HDMI-kabel med. Det er jeg ikke engang sikker på. Men nu skulle jeg lige finde den kniv, som jeg ligesom skulle bruge til unboxingen. Som jeg har lagt et eller andet sted, som jeg ikke lige ved, hvor er. Det er sådan rigtig flot, at man ikke kan finde den. Og så står vi ligesom her, og lige tænker, den er her. Jeg har lagt. Men så kommer det faktisk til, i teorien, så kommer jeg til at køre med tre skærme nu. Jeg tror, det bliver rettet op fedt. Så 2x24 tommer, og så en 17 tommer, som er min bærbars. Men der sidder sådan en lille beskyttelse her. By the way, den er bestilt for komplet. Koster 1400 med forsendelse, så det er en, altså jeg vil ikke sige, det er en bilskærm, men det er heller ikke en dyr skærm. Jeg tror faktisk lige, at vi vender op sådan her. Nu ved jeg godt, at I kan ikke se så meget, men det bliver sådan lidt nemmere for mig at gøre det. Så skal vi nok lægge den ned bagefter. Det er en fin nok skærm. Billedet er rigtig, rigtig godt. Altså kanterne, de er ikke de tyndeste. Det er nok det, der er blevet sparet på. Og designet, det er i hvert fald, altså det er ikke det fedeste, det er lavet ud af plastik. Og højtalerne, altså selve højtalerne, de er heller ikke særlig gode. Men som om, at de fleste bruger ikke højtaleren i den her, altså i sin PC-skærm. Det er meget sjældent, man gør det. Som regel har man eventuelt et headset eller noget andet i den stil. Men nu tænker jeg fandme lige, der ligger nogle kabler her. Jeg tror ikke, vi lægger den ned, fordi den tror faktisk, det er nemmere, hvis vi lige vender den op sådan her. Sådan der. Lad os håbe, at lyden også er i orden. Lad os lige se, at den sidder rundt, så fint. Vi har et kabel her, det er et strømkabel. Og altså jeg ved ikke, fordi min bærbar har kun en HDMI-udgang og en VGA-udgang, så jeg tror, jeg kommer til at bruge en af skærmene på VGA, og så tænker jeg, hvad fanden laver du? Det gør man ikke! Men altså, jeg skal kun til at have ekstra ting på, altså måske et program eller andet, så det er lige meget. Og så meget forskel kan jeg sgu ikke se. Jeg prøver at putte en gammel, eller jeg prøver at putte min skærm til en anden bærbar med VGA-kabel. Og der så det sgu fint nok, og jeg kan ikke se den store forskel på HDMI. Og det her, det er noget, jeg ved ikke om det er VGA eller DV, det kan jeg ikke se nu, fordi der er sådan noget plastik på. Fuck det der, nej, vi har allerede lavet på, så det er lige meget. Væk med den kors der, og så tager vi det sgu lige ud her, så I ligesom kan se, hvad fanden der følger med. Nej, det er DV, jeg ved ikke om det er dual DVI eller bare normal DV, det ved jeg ikke, lad os bare tage den der, det er lige meget. Jeg tror faktisk lige, vi tager den her, og så kaster vi den herover. Vi lægger den ned på gulvet. Og så har vi også, lad os lige se her, hvad fanden der gemmer sig mere. Hvad har vi her? Der har vi selve holderen. Det er ikke fod, men det er selve holder, det her skærmen skal gå ind. Jeg ved ikke, om I kan se, om vi kan lige pakke den her. Og den er lavet i fine materialer. Det er plastik, men det er forholdsvis kvalitetsplastik. Og der er noget beskyttelses på. Det er simpelthen der, hvor du kan ligesom have den her, og så kan du så, den kan ikke roteres rundt eller noget, den kan bare op og ned, skærmen kan roteres op og ned, altså jeg behøver ikke sådan noget fancy, hvor den kan dreje 180 grader rundt, eller hvad fanden nu er. Jeg tror faktisk godt, at vi kan få den op her. Det er selve, nej det kan vi ikke, så skal vi have den ude nu. Nu bliver det spændende at se, om jeg fejler her. Lad os lige se her, hvad fanden vi gør. Man kan nemlig godt lige trække os lige foden her. Her har vi simpelthen foden. Den er, jeg synes, den er fedt designet. Ikke sådan super speciel, men stadig fed, fordi den har sådan en rød kant, som jeg godt kan lide. Og jeg har rimelig mange røde ting, så det matcher jo. Det ligner den anden. Så fuldstændig. Jeg skal nok vise, hvor den. Nu har jeg sat helt lortet op, og så vil der komme en anmeldelse her. Jeg ved ikke, hvornår den vil komme på et eller andet tidspunkt. Og så har vi et VGA-kabel her.
Det tror jeg ikke, at man skal bruge det. Jeg har et også liggende fra, da jeg fik den anden skærm, og så har vi noget manual, så vi prøver at trække det længere ud her. Sådan der. Vi har noget manual, vi har en CD. En CD med noget user manual, nogle drivers og sådan noget. Jeg har ikke brugt det, jeg ved ikke, om det gør skærmen bedre. Aner det ikke, jeg skal ikke bruge det, tror jeg. Og så har vi selve skærmen her. Det ender galt, tror jeg. Så vi skal lige her. Sådan, flot fulde. Jeg tror faktisk, vi lægger den sådan her. Jeg tror faktisk, det er ikke, vi gør lige sådan her. Og her ligger den. Den er rigtig, rigtig godt beskyttet. Den ligger i sådan noget... hvad fanden er det, det hedder det her? Jeg kan slet ikke huske det. Hvad fanden er det, det hedder? I behøver ikke at skrive det, fordi det er sådan helt lige meget. Jeg kan bare ikke huske det. Åh, men jeg har det lige på det eller andet. Hvad fanden er det, det hedder? Hvad fanden er det, det hedder? Jeg kan slet ikke huske det. Lejret, og det er jo som sagt en 24 tommer, hvis I ikke havde opdaget det. Og der kommer fandme til at være meget rod hernede, men det går vel. Jeg skruer det op alligevel. Vi har selve skærmen her. Super lækker. Vi har sådan en lille stikker der. Og selve, altså kanterne de er forholdsvis tykke, men det er også lige meget for mig, fordi jeg skulle have lige meget. Så står der noget BenQ eller andet heroppe. Det kan I ikke se, og knapperne de er også sådan ude, det er lidt irriterende system. Men det går nok, der er sådan en lille stikker her. Den er lidt lige meget. Skal vi lige se, om vi kan smække den op her? Nu gør vi det helt live. Så skal vi lige have vendt skærmen om. Skal vi lige have den stik af. Den der lyd der, det er altså bare the best feeling in the world. Det er sådan noget glinsende, det er jeg ikke så glad for, men... Man rammer det ikke så meget, det er kun, når man sætter den på. Nu skal vi lige se, om vi kan gøre det her. Det skulle være forholdsvis nemt, da jeg prøvede det sidste gang. Jeg kan ikke huske det, det er sådan, jeg har haft den her i et år eller sådan noget. Så skulle den vist på sådan her. Og så siger den bare klik på en eller anden måde, og så skal vi have fokus på her. Jeg tror faktisk lige, at vi vender den op. Jeg håber, at lyden er god, fordi jeg kan ligesom ikke høre, hvordan lyden er. Den burde være, rigtig, rigtig god. Nu skal vi lige se her, der sidder sådan to et eller andet. Jeg skal lige bare på sådan her. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan se. Det er sgu også, fordi vi vender den helt fucked her. Hvad fanden er det her for noget? Det ser da helt vildt håndsvagt ud. Er det mig, der har vendt foden forkert? Det ser da... Nej, det var rigtigt, det jeg har gjort. Sådan der. Voilà, sådan der. Så sidder der også lige noget BenQ. Der. Og så er der her på bagsiden, vi har en HDMI-kabel, vi har den til lyden, til jack. Så har vi selvfølgelig strømstik, og så har vi VGA, og det kan I se det her, jeg ved ikke, hvor man kan se det. Ellers vil der komme en anmeldelse, hvor jeg viser det hele. Der er både til lyd og mikrofon. Der er faktisk to HDMI'er, det havde jeg lige glemt. Det er godt, fordi jeg har nemlig min PlayStation til den der, så har jeg både min PlayStation og min PC, det er meget dejligt. Og så er der sådan noget til køling her, og kæft, det er varmt, når jeg bliver forpustet, simpelthen. Men det er jo faktisk unboxing af den her lækre BenQ RL2455HM. Der kommer en anmeldelse. Au! Der sagde en klik, det var godt. Der kommer en anmeldelse af den her på et eller andet tidspunkt. Tak fordi I så med, håber jeg nytte den, og ja, så ses vi. Sådan ser det altså ud nu, lige pt. Jeg ved godt, undskyld, at min clip-over mikrofon simpelthen ikke var med. Den er optaget en dag efter. Men nu har jeg fået sat det op, dog så med kabel og sådan noget, det har jeg ikke lige gjort, for det har jeg simpelthen ikke haft overskud til. I kan se hernede, der... Altså, jeg skal lige have sat min kabelskub og skjul op igen, for jeg har næsten lige sat den til, hvor jeg har gærdet alle kablerne igen der, så har jeg brugt for lang tid på det, og så, ja, så nu er det bare gået spild. Men lige pludselig står min PlayStation 4 dernede, fordi der ikke er plads på grund af skærmen. Jeg skal enten have fundet en anden plads til den, eller så tager jeg min printers bord og rykker derover. Men det ser altså således her ud. Der er altså to skærme her, og det er, altså fuck det, at ligger der at have sådan en 24 tommer skærm, plus den der, man har edderlås med meget plads. Jeg skal lige vende mig til det. Der står også en masse crap her, men I kan se med alle kablerne og sådan noget, så har jeg rykket min harddisk og min HDPVR. I kan selvfølgelig ikke lige se det på grund af fokus. Der tror jeg, der er fokus. Så den står dernede under, men det er fandme lækkert at have to skærme. Jeg kan ikke få det hele med desværre, men vi har kørt så med tre skærme. Og så på et andet tidspunkt har jeg tænkt mig at få en 24 tommer til derovre. Så vi har 3 gange 24 tommer, og så køber jeg sådan en rack.
på et eller andet tidspunkt. Det er langt ude i fremtiden, men det kunne være ved drømmesetup. Køber en rack, så man kan få tre skærme plus en ekstra op der, så det vil sige fire skærme, så tre skærme henad og så en op over. Man kan få sådan en stativ til 1500 kroner, hvor du kan ligesom købe det, eller hvor du kan, så kan du sætte tre gange. Jeg tror faktisk du kan, og helt op til 27 tommer, og altså fire skærme, tre ned og så en ovenover, for så kan man have chat og sådan noget deroppe. Det kunne være sindssygt. Altså så har vi min lille recorder her og mit headset og sådan noget. Og så har jeg selvfølgelig min keypad og mit tastatur, min telefon og min lækre mus. Der er en anmeldelse på den kan I tjekke, og der kommer sådan en anmeldelse på den der, og selvfølgelig den der. Men tak fordi I så med på den her unboxing video, håber I nytte den. Beklager med lyden, at jeg lige var kommet til at slette det. Jeg troede det var noget andet, jeg kom til at slette, men det var det altså ikke. Men tak fordi I så med, og ja, vi ses da. Hej hej.